Jeg er ude for en skør oplevelse. Jeg gik en tur i en park, og så går jeg forbi en fyr, som står og tager et billede af to af hans veninder. Og så ligesom jeg går forbi ham, så prikker jeg ham lige på skulderen og siger, undskyld, skal jeg ikke tage et billede af jer alle sammen? Og han siger jo, og så stiller han sig ind ved siden af, og så begynder jeg at tage de der billeder. Og så sker der det mest fantastiske. Lige pludselig, så er der en person, der kommer over og prikker mig på skulderen. Og jeg vender mig om, og så står der en mand og kigger på mig og siger, skal jeg ikke tage et billede af jer alle sammen? Og jeg er ikke særlig god til at sige nej, så så jeg hopper ind ved siden af ham, den første fyr, og jeg er sådan, det er fandme ked af. Det var på grineren. Og så kigger han på mig, og så siger han, jeg kender dem heller ikke.